Her står jeg med den helt nye 2022 Knaus Sydvind 580 QS, og det er en af dem, i hvert fald hos os, der er en meget populær vogn. Det, der er sket nu, det er, at vognen, den har samme længde, men den er blevet større. Og det har de gjort ved, at bagenden, eller baglygterne, som sad løst udenpå, de er simpelthen skubbet ind i vognen. Og prøv lige at se, hvad de gør. Altså, det, jeg synes, det, men det er så lækkert lavet. Jeg har ikke set ret mange andre kampvogne, eller det er faktisk den første kampvogn, jeg har set, der har gjort det her. Det er virkelig godt lavet. Hele bagenden, den er lavet i en støbt bagdel nu. Og det gør den så faktisk både mere slagfast og mere solid og flot. Og så som sagt, så skaber det ekstra plads. Og med de her lygter med dynamisk blink, det ser virkelig sejt ud, når man blinker. Ligesom en Audi eller en VW, eller de har det nu, der er efterhånden mere mange biler, der har det. Den har fået en ny skinne, som sådan smiger sig rundt om vognen, som jeg også gør den rigtig, rigtig smuk, synes jeg. Fået ny, hvad kan man kalde det, dekorering udvendigt. Og jeg synes, den er meget, meget diskret i designet, og ja, meget tidsløs. 17 tommer alufælge, det er standard på den. 230 volts udtag og antenneudtag, også standard på den. Og så har den altså den her serviceklap, og den er jeg pjattet med. Ind under sengen, og man kan komme til fra begge sider, der kan man komme ind. Jeg ved godt, at de har en pind, der er der, men der er altså masser af plads til, at stole og bord kan komme ind her. Det kan være, man kan finde løsninger for at fjerne den pind. Jeg har været afsted, den signerede mig faktisk ikke. Jeg havde bare nogle ting til at ligge over på den anden side. Og over, helt over bagved, der kan I se, der er også en klap. Og der kan man altså også få ting ind den vej. Og så har du vandtanken lige her. Og det er der, hvor man kan betjene det hele fra klappen derover, hvor man kan både tømme vandvarme og vandtank og ja, al service. Strømindtaget er også derover, så man har ikke noget over på den her side. En detalje, man lige skal være opmærksom på, det er, at A. Knaus, de er gode til at lige skubbe toilettet lidt den her vej. Det vil sige, at hvis man har et telt, der går ned, så går det ikke ned foran lugen. Nogle gange kan det være problem, hvis toiletlugen den ligger helt hen i bagenden. Gaskassen, det er også nyt i 2022, måden de har fået lavet det på. Lidt sådan noget Kepler look, det synes jeg ser rigtig flot ud. Og så kan vi ellers bare lige hive ud sådan her og op. Og prøv lige at se her. Helt alu i hele gaskassen, og traktorsafdækningen, det er også standard. Vognen kommer med de her, det vi kalder triple A bremser. Så det vil sige, at den selvjusterer hele tiden, når man kører afsted. Altså så sikker på, når du kører hjemmefra til Italien, så bremser den godt, og når du kommer hjem, så bliver den ved med at bremse godt. Taget, det er glasfiber. Der er en meget, meget kraftig glasfibertag på, som skulle gerne kunne tage den vildeste havlby i Italien. Og der er 10 års tæthedsgaranti, og det gør jo så også, at man kan være sikker på, når man køber, kan man sige, sådan en dyr vogn, at være god chance for, at der ikke kommer til at ske noget med den. Døren, det er det, vi kalder en premiumdør. I kan prøve at se, den er, det der er specielt ved den, det er, at den er bredere end andre døre. Så det er lettere at komme ind og ud, synes jeg. Og så har den altså bare et lækkert, lækkert design. Her er for eksempel her til, at man lige kan have en lille paraply. Det kan man nok leve uden, men det er da lækkert. Her har man så, at man kan putte en lille task. Det synes jeg er ring. Og men på den måde, jeg vil meget hellere have en affaldsband til at hænge der. Men som sagt, vi har bestilt nogle affaldsband hjem, som man kan eftermontere. Vindue i døren. Og hvis man synes, man er træt af vinduet i døren, så er der mørklægning, der lige kan køres op. Små kroge heroppe, prøv at se her, som man lige kan vippe ned. Så kan man have jakker til at hænge her, hvis man synes, der ikke var nok, der kan hænge her lige indenfor. Og så er der en myggenetdør igen. Fuld myggenetdør. Så er man i en dansk sommer, hvor der er rigtig mange myg, så er det altså fedt at kan få så meget luft ind. Og I kan se, man kan jo ligge inde i sengen og ligge og kigge ud i teltet, og har man et lækkert sted, så er det ikke helt dårligt, fordi det bliver jo bare lækkert at komme ind og ud af den her brede dør. Men lad os prøve at gå ind og kigge i vognen, men udvendigt er jeg i hvert fald meget, meget begejstret. Betrækket herinde, det er bare det, jeg vil bestille den hjem med. Den kommer med det her Active Rock betræk, og det gør den altså bare ekstremt både praktisk og flot. Og så slipper vi for de her, skal vi sige, de her logoer. Hvis man havde bestilt den hjem med standard betræk, hvor man ikke giver de her cirka 3-4.000 ekstra, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, så vil der komme det logo syet ind i hynderne. Men det slipper man for, når man køber det her Active betræk, og jeg synes virkelig, det er flot. Den her indretning, den kan jeg altså bare noget. Noget af det, jeg synes, der er lækkert, det er jeg også vist, dengang jeg var på sommerferien, det er, at man kan vende den her pude rundt sådan, og så kan man gøre sådan her. Så hvis man vil sidde og hygge sig og smide benene op, så får man faktisk sådan en helt lounge-stol. Og skal man sidde fire heri,
Så det, der er lækkert, det er, at når vi vender det tilbage sådan her, så får vi faktisk et rigtig, rigtig god sideplads. Altså, den, der sidder her, sidder godt. Den, der sidder her, sidder godt. Og så har man et rigtig stort bord, hvor man sagtens kan spise. Skulle man være fem og sidde herinde alle sammen, så er det, at man kan sætte sig på en skammel lige her for enden, og så er der altså bare rigtig meget plads i forhold til bordplads, når man sidder og spiser. Jeg ved godt, at man kan få en rundsædegruppe, men det koster bare på bordpladsen. Så det skal man sådan lige tænke over, man synes, det er en god idé. Det giver i hvert fald rigtig god sidekomfort, når man sidder herinde. Sengen herinde, det er rigtig smidt rundt det hele her, det synes jeg altså også er rigtig lækkert. Det er Knauses, skal man sige, special sengeafdeling, kan jeg godt kalde det. Her har vi til vasketøj, masser af plads til at kan lægge tingene ned, og det kan du også. Og i den anden afdeling, det er jeg helt vild med, det er i hvert fald der, hvor vi har alt vores tasker og vasketøj til at lægge, da vi var afsted. Indirekte belysning her, det er også lækkert, og så kommer de her lamper, de her læsespot, og de er flere steder i vognen, men prøv lige at se her. Sådan, så tænder vi for den, og når man holder knappen nede, så kan du både dæmpe og få lyset stærkere. Og det der er lækkert, det er, når man skal sidde og læse her. Nu kører jeg den op af, men man kan altid finde et ordentligt sted. Hvis man ikke kan lide at have de her til at hænge, og man synes, det er grimt, så gør man egentlig bare det, at så hænger man den bare helt flant op her. Kan jeg lige prøve at gøre sådan her. Se, lige helt op her. Prøv at se, nu lægger man ikke mærke til dem mere. Og der er USB-ladestik i dem, så man uden problemer kan lade. Men jeg synes altså ikke, de er grimme, og jeg synes, de er vildt praktiske. Jeg er helt vild med dem. Bedre end den anden løsning, hvor de sad på en skinne, så det er virkelig godt gået. Masser af aflægningsplads hele vejen rundt, og også herover. Og så har vi den her fjernsynsløsning, der er rigtig sjov. Det er det, jeg kalder minibiografen. Altså sidder man om aftenen og skal hygge sig og se lidt Netflix, det er altså ikke helt dårligt det der. Og skal man have den om i vognen og se fjernsyn, jamen så vipper man bare rundt. Og så kan man ellers, som sagt, lige vende den rundt, og så sidder man faktisk rigtig godt herover for også at se fjernsyn. Herop bøjletøj til eller knæ til at hænge sit tøj, og det er sådan ligesom, vi kan prøve at se, den er sådan ligesom puttet ind, så man kan have tøjet, jakkerne til at hænge, uden at de hænger ud foran døren. Et lille skab dernede, og nu siger jeg lille, det er lille, der er ikke meget plads, men det er altså rigtig fint. Knaus Special, endnu ikke nogen, der har kopieret dem endnu. De her sædekasser, de er bare fantastiske. Det er lige til at komme ned i, og det gælder altså bare dem alle sammen. Prøv lige at se her, det der, det kommer man til at bruge, så virkelig, virkelig godt gået. Og helt uforståeligt, der er ikke andre, der har kopieret det endnu. Her, over i køkkenet. Prøv lige at se, hvor meget skabsplads. Altså, det er bare for vildt. Rigtig godt med aflægningsplads på køkkenet. Altså, det er jo ikke sådan et kæmpe køkkenbord, men det er rigtig, rigtig fint, fordi de har skubbet de her tre gasplus rigtig godt tilbage. Og det med elektronisk tænding, det skal jeg lige huske at sige. Og i overskabene, der mangler der en hylde. Her er der en hylde, og lidt sjovt, det er, at man kan se, at de har lavet hullerne til dem. Der er nogen, der kommer og siger, de har glemt at putte hylde i min, men de har lavet forberedt til det. Jeg ved ikke, om man kan få dem her i løs væk, det skal jeg undersøgt, for det kunne være fedt, hvis man, kan man sige, kunne få en ekstra hylde i. Altså, jeg er mest til, at der var to af dem her. Men de er i hvert fald forberedt det til, at man kan lave det. Man skal ikke til at bore noget i den. Men jeg er helt vild med kanterne, at de er på. Det synes jeg er fedt. Og lige her, soft close, prøv lige se. Klik, sådan. Det er bare sådan, det skal være. Alle skuffer. Eller udtrækskuffer, det er lavet i en ordentlig kvalitet. Igen, soft close, udtrækskuffe, soft close. Og den nederste her, hvor man tit ikke har udtrækskuffe, det gør de altså også i Sydvind. Det er også med soft close. Altså, køkkenet, det er virkelig fedt. 140 liters køleskab, det er også helt i orden. Jeg synes, det passer rigtig fint, når man er de her fem personer, 4-5 personer. Det kan jeg godt lide. Det skab, der er hernede, det er altså bare en, man åbner sådan. Men det er kartoffelgælderen, kan man kalde det. Så, og så det her skab. Det er et skab, jeg nødigt ville undvære. Da jeg var afsted, der var det en af de her pladser. Det var der, hvor jeg havde mit tøj, og så resten af familien, de delte det ud. Men sådan noget tøjskab der, det er bare noget, der durer i en familievogn. Så er der en ting her, jeg er ret begejstret for. I den nye Sydvind, der kan vi få den med, og det har vi ikke tidligere kunne, få den med tre vinduer, så alle Sydvind bestiller vi hjem med tre vinduer, altså en oppe i toppen, en her og en nedenunder. Man kan altså også bestille den med to køjer, men jeg synes, den her fordeling, de har nu, du ser den nederste køje, den ligger helt nede ved jorden, og det betyder altså, at der er rigtig god plads imellem køjerne, og nu har de lavet en sengehest på den midterste køje, og det er altså også lækkert, fordi tit, når de laver tre køjer, så er det kun den øverste, der får sengehest, og den kan altså tages af, hvis man ikke vil have den, men en fin sengehest, den her. Spejl fra bund til top. Det er altså også rigtig, rigtig lækkert. Sådan at man
skal man sige, kan stå og ja, lige se det tøj, man har taget på. Min kone sætter i hvert fald meget pris på det. Den her har de lige fået en helt ny kvalitet skydelåger. De er lavet i sådan en kraftig aluminiumsskin og lavet med noget lækkert stof. Det er ikke sådan noget skralderværk, som man tidligere ser. Og når du sætter den her magnet på nu, så har du altså bare lukket fuldstændig af. Det er det bedste, jeg har set inden for de her foldedøre. Og ja, jeg vil hellere have en fast dør, men det, der er genialt i det her, det er, at den koster altså ingen plads. Og prøv lige at klik, så er det, hvordan den lige går ind. Det er bare det, man kalder ikke noget dallerværk. Altså, det er virkelig lækkert. Igen, de her spot med USB-ladestik, det er rigtig fedt. Skal man sidde og læse herinde, altså, det, altså man kan simpelthen få en sted, hvor den lige er. Eller man siger, at jeg vil altså hellere have noget lys ned over bordet, fordi vi lige skal sidde og spise. Så, ja, nu kan jeg lige tænke sådan her. Prøv lige at se der. Det giver altså pænt meget lys ned over her, og meget, meget diskrete. Det er virkelig i orden også. Stor tavlue ned over sidegruppen. Tavlue hen i den mørke afdeling, hvis man siger. Det er også rigtig fint, den er det. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at de fra fabrikken af, det er sådan lidt underligt. Altså, prøv lige at de har. Nu har de to tavluer. De er altså gode til altid at sætte nok tavle. Der mangler en tavlue her. Og det er også her, vi tit gør det og sætter en aircondition i, fordi den passer lige over i den her højde. Så skal man have aircondition i, så er det fint at sætte den her. Alternativt, så er det simpelthen at spørge os, om kan I ikke godt sætte en tavle i her. Jeg ved ikke, om vi kan det, få det fra fabrikken af, men jeg savner en tavle her. Jeg vil rigtig gerne have noget lys. Igen, prøv lige at se sådan nogle detaljer med indirekte belysning inde i hylderne. Altså, de er bare så lækre i deres ting. Gulvvarme, det er standard, og den har jo et udstyrsliste, der er rigtig lang. Kommer med ladesystem som standard også i den. Herinde har vi altså et fornuftigt toilet. I kan prøve at se her. Der er ja, toilettet kummen, og med keramisk kumme. Det er jo den her, hvor at når man skyller, at man let kan gøre den ren, og man kan dreje det rundt, og det skyller altså rigtig godt. Godt med aflægningsplads hele vejen over i siden, op i hylderne her. Også inde i skabet herinde er der også rigtig fint med plads. Lige prøve at sige her. Sender. Prøv at se der. Der er altså rigtig, rigtig fint. Og her også rigtig fint. Og det her med den nye bagende, det her I kan se, at det er kommet mere plads. Det er jo fordi, at de har skubbet bagenden ud. Så man har fået lige en, hvor man kan have lidt toilettasker til at stå derinde. Og igen, hylder hele vejen ned her. Det er, ja, rigtig fint. Brugskabinen. Pænt stor og med glasdøre, man kan lukke af, så man kan lukke ordentligt af. Her kan du rigtig uden problemer stå og bade ud, og en lille ja, krog, man kan vippe ned her, sådan at man kan have noget tøj til at hænge herude. Og nu lukker jeg lige af her, sådan. Jeg lige ser, om jeg kan gøre det. Arh, det er svært med en hånd. Men ja, her kan man i hvert fald let lukke af. Men en vogn med masser af luft og lys, og ja, jeg synes bare, skabsplads. Prøv lige at se, hvor mange skabe der er hele vejen rundt. Her kan man virkelig få plads til hele familien.